Ja, goddag og velkommen til denne Let's Play Left 4 Dead 2, ikke? Ja, det er vores kanal, ikke? Og vi hedder Dragon Knight, ikke? Hold kæft, det lort navn, nej, okay. Men det er vores kanal, har jeg ret? Yep, man. Og han har ikke headset på, det er selvfølgelig klart, ikke? Nej. Nå, hvorfor vi lige spiller Left 4 Dead 2 er bare fordi det er et spil, der har noget med et total at gøre. Så det er sådan... Ej, okay, det er bare fordi det er sådan, ja. Vi har bare lyst til at optage det her. Ja. Så ja, let's go. Ej. Okay. Er du klar? Jeg tager Ellis, mand. Altså, for delen der. Du starter. Ja, okay. Det er åndssvagt, man kan vælge med at trykke start. Altså, også dem, der kommer ind i din server, ikke? Det kan jo ikke betale sig. Ja, vi spiller The Parish. Zonet. The Parish. Her går alt ned ad bakke. Ja. This time it all goes south. Ja, nu må jeg lige skrue ned for min mobil, så der ikke sker et eller andet crap, imens vi lige sidder og spiller. Og vi er ikke sådan, vi er ikke rigtig forberedte. Ja, og vi er heller ikke gode. Nej. Jeg har undertekster med til jer folk, hvis det... Det er jeg også, men jeg filmer ikke så. Nej. Ja, okay. Okay, så tager vi sgu sværet, ikke? Det er sgu klar. Så tager vi også en shotgun, ikke? Det er sgu... Ja, så let's go. Ej, jeg er rigtig... Okay, det tør jeg ikke, det der, det ej. What the fuck? Og ja, det er vildt lækkert. Der bare skydes en zombie. Det skal længe siden. Det var dig, det der. Nej, eller hvad? Jo. Ej, jeg kan ikke lide ham, han er halv nøgen, det gider jeg ikke. Jeg skulle bag dig. Hvor? Han er død. Skal vi ind her, eller hvad? Ej, der er en zombie. Ej, der er en zombie. Ej, der er flere zombier. Ja, vi kører her. Men folk, ved I hvad? Lige fordi... Spitter. Ja. Spitter. Nej. Altså, ja. Goddammit, mand. Altså, jeg gider ikke lige. Jeg skyder bare... Oh my god, man. Altså, for kæft. Ja, jeg er også lige i gang med noget her. Idiotiske zombier. Hold da kæft, mand. Ej, men altså, jeg har også min egen kanal, ikke? The Shadow LP, hvis der er nogen af jer, der nogensinde har set den. Det har I nok ikke. Men jeg kommer til at lægge det i beskrivelsen, ikke? Og så kan I lige kigge forbi, ikke? Yep. Ja. Men på den her kanal kommer jeg også til at se meget mere, ikke? Altså, nu er der jo også Assassin's Creed Unity, men jeg tror faktisk først, at vi går i gang med det efter jul, fordi altså... Ja, fordi det lagger ret meget hos os, altså det er bare... Det er forfærdeligt, så... Det er Ubisoft. Ja. Reloading. Så derfor så vender vi lige til efter jul. Jeg beklager, der er allerede nogen, der har lavet det, og det er sådan lidt... Ja, men det klarer vi. Der er en charger. Jamen, den klarer du. Ej, for helvede! Ja, den klarer I. Der er Desert Eagle her, tror jeg. Den vil jeg gerne have. Skal vi ikke over her? Jo. Jeg går bare ned, jeg skal lige gøre. Nå, der er en charger, tror jeg. Ja, det er der. Tror jeg. Imponerende. Jeg ved ikke, hvorfor jeg lige sagde det. Det er bare... Det må jeg ikke altså, det kan... Nå, der var ikke noget der, så skal vi sikkert herhen. Der er bare et lille rum. Ekstra shotgun, den tager jeg lige. Ja, fuck. Kan man ikke åbne den? Nå, der er ikke... Kan man ikke tænde den der? Wow, slap af. Ja, det kan man godt. Holy shit. Hvorfor er det zombie bare? Altså, det... Ja. Okay, jeg står bare her på bar. Altså, lige det kan jeg lige at fortælle. Jeg spiller ikke lige på min rigtige account, fordi
jeg havde bare ikke lyst til det. Det var... Så bliver vi heller ikke forstyrret så meget, så... Hvad fanden? Hvor skal vi hen? Den er... Er vi gået i ring eller sådan noget? Åbenbart, ja. Hvor fanden skal vi hen? Jeg tror, jeg ved godt, hvor vi skal hen. Jeg følger bare efter dig, du. Nej. Hvad? For altid når vi kommer derhen, så kommer de, eller hvad? Nej. Ej, vent, her var vi jo slet Men ikke. jeg skyder bare herude af vinduet. Det gør jeg også. Nu gør jeg ikke mere. Ny shotgun. Der er en dims. Hey, de ødelægger døren. Ah! Reload. Wow. Hvad? Nå. Hunter. Jeg lukker i døren, så vi kan tage os. Og jeg hader dem der, altså. Ej, for delen der. Hey, watch out for the cars. Ups! Ej! Nej, ups! Ej. Ej, jeg ved, altså det gør jeg faktisk altid. Jeg ved, altså det er bare... Jeg får bare lyst til det. Du får bare lyst til at skille kende sig. Nå, det er også lige meget. Det er jo der, det er jo det der er det sjove ved det, altså bare dø og så... Everybody inside. Nå, alle kom Didn't ind. think we were gonna make Ej, that. for delen der. For delen der. Lækker. Vi er i sikkerhed indtil videre. Vi er i sikkerhed indtil videre. Nej, det var dårligt sagt. Ja, så... Okay, ja. Her er nice. Ja. Hos her Andersen kan man godt høre nogle snak. H.C. Andersen? Herre Andersen, altså. Nej. Okay. Okay, så tager jeg bare den. Grabbing a shot. That's what I'm talking about. Altså den her Uzi, eller hvad det er. Den er nok ikke særlig god, lige meget. Reloading. Nej. Hey, I'm reloading. Shit, mand. Ej, hvad, ej. Bare helt derhen. Nå, ja, der er jo også. Nå, okay. Det skal jeg ikke bruge. Ej, jeg kan godt at se ham der ligger der. Hvorfor lyser man der? Det gør den bare. Dude. Jeg skulle bare lige prøve noget. Nå, okay, det gør jeg også. Vi stormer. Reloading. Ja, vi kæmper os igennem alt det her crap. Nej! Ej, skiderringen sidder på mig. Nå, hov. Reloading. Det er meningen, man skal skyde sine venner, ej. Come on. Ja, Head through the park. det er sådan her nice. Hold kæft, jeg er træt lige nu. Report to Sid. Hjælp! Hjælp mig! Nej. Au. Jeg tager bare den her først. Shit. Den er helt smadret på ryggen. Jeg hader lyden, når du tager det der adrenalin, eller hvad det er. Det er sådan bare, det er sådan noget... ikke? Altså. Reload. Nej. Jeg tror, jeg hører en eller anden... Det er en tank, der er på vej. Ja. Reloading.
Kom her til. Bye bye. Hey, I'm reloading. Og piller. Somebody done. Shit, man! Nej. I'm a reload. Jeg ved ikke hvorfor jeg bare skød ned i jorden. Det er bare et eller andet jeg har lyst til. Jeg forstår. Reloading. Jetty here. Wow! Shit! Ej! Åh nej, åh nej, åh nej, åh nej. Lav! Hvad sker der hos dig? Ej, jeg kan ikke lide den lyd. Ja, det er mig. Ej, fucking splitter, mand. Altså. Så står jeg bare i sådan. Det var sgu det. Jamen, den kunne du godt have sparet på. Au. We should go that there way. Lækkert. Der er 2 healings-ting her. Skal du have? Jeg har allerede en. Reloading. Tager jeg... Ej, jeg tager faktisk den her. Jeg skifter helt tiden mellem shotgun og sådan noget. Det fatter jeg ikke. Jeg skal nok heale, når du har brug for heal. Jamen, jeg har stadig en, så jeg venter bare. Så kan du også spare på din. Ja, okay. Og så har du nok noget for den. Nej! Hvor er det dumt, You're done! Det sker der hos Anders, men altså... These ain't zombies. Okay, vi har faktisk virkelig gået, ikke? Right. Filmen faktisk. We might need Altså, these. Okay, så. lige midt i en... Yes. Jamen, hvis det er sådan et zombiespil, jeg tror, det er uhyggeligt for dig. Ah. Blod og det. Det er bare hvad, du skal måske blod. Okay, du kan lige se noget. Altså, man kan godt høre, du snakker, Anders. Let's go. Let's go. Let's go. Ja, Get up there. det er sådan noget slim, det der. Ja. Se, det er den shot, man har. Den kan skyde. Der er masser af zombier. Ham der går foran mig. Weapons over here. Og AK. Nice. Shit, run, man. Wow! Zombie. Get to the alarm. Jamen, ham klarer du. Er det ikke uhyggeligt for dig? Nej! Altså, jeg er virkelig dårlig til at skyde. Nej. Holy crap! Nej! Det sker bare ikke. Reloading here. Det er aktiveret, det gør jeg. Alarm is off. Weapons. Reloading! Det er mig, der lukker øjnene. Det kunne være helt Sådan er en god idé til dem. Det ved du ikke. Men det er også måske en god idé, hvis du bare ser på, så folk ser den sådan, at du ikke helt øjnene, og så bliver det mere nødvendigt. Men jeg ved ikke. Altså, det er nok bedst, hvis du ikke ser det. Så det er masser af... Jeg er bare lige sådan her, når det kommer noget. Okay. Nå, altså, ja, YouTube. Nå ja.
Ja. Okay, ja, der er i hvert fald nogen, der kan høre det. Okay, nu lukker de døren. Så, nu er det kun mig. Oh shit, hvem var det der? Det var min lille søster. Ah, Ja. der er en rich bitch. I know one thing. Jeg skyder den. Så dør du. Jeg døde ikke. Altså, det var faktisk ret hurtigt, jeg skød den. Reload. Jeg spiller faktisk bare skud nu. Altså det er bare... Jeg har bare lyst til... Shit, det er så ondt, der kommer så fucking mange ting. Reload. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Reload. Og så lader vi. Så er vi i Hey, we got a sidste safe fase. room ahead. Nå, men ja. Nu er vi ligesom i safe room, ikke? Ja. Og det er også lige det Get perfekte. inside. Nej, hold nu kæft, nej. Ja. Nå, nu vil jeg sige, det her er det I think we perfekte can tid. take on anything. Ja. Lige meget. Men vi ses i næste part. Ja, vi ses.